Det her billede, det er jo fuldstændig delt op i to. Der er landskabet, som er nærmest sådan demonstrativt let. Det er så let og lyst, at delene de nærmest står bare sådan og flyver rundt mellem hinanden. Munk, han har været ret ligeglad med, om det hænger sammen rumligt. Det, som det skal, er vel at pege på de her to forknytte mennesker, hans dumme poseren og hendes sammenbitte given op. Det føles som noget, man har prøvet selv, og man bliver helt øm og har bare lyst til at flygte ind i det mørke træ, fordi man bliver aldrig klogere på det. Og sådan er det på en eller anden underlig måde også i det næste billede.